det her bibliotek er helt klart anderledes end dem, jeg kender, fordi det er meget mere åbent. Og det er ikke ligesom de andre biblioteker, man er vant til, de der lidt mere lukkede og lidt mere stabile. Det er meget åbent for, hvis man gerne vil lave projekter, eller man gerne vil lave lektier i det hele taget.